Har du travlt i hverdagen, at den her opvaskemaskine din nye bedste ven? Med Miele's Quick Power Wash program bliver din opvask skinnende ren på mindre end en time i kombination med Miele's Ultra Tabs Multi. I programmet Automatic vil SensorDry sørge for et optimalt tørreresultat. Her vil du også blive glædeligt overrasket over, at også mere krævende service, som f.eks. plastdele, tørres helt perfekt. Og ikke nok med det, så vil maskinen selv åbne døren automatisk, når opvaskeprogrammet det er færdigt. Derudover så vil du opleve, at i programmet Automatic rengør opvaskemaskinen her fra Miele med et vandforbrug fra kun 6,5 liter, som faktisk er betydeligt mindre, end det kræver at fylde en køkkenvask. Med den automatiske fyldningsregistrering måler opvaskemaskinen helt selv automatisk mængden af service i opvaskemaskinen og tilpasser vand- og strømforbruget i forhold til servicemængden. Så takket være den automatiske funktion behøver du altså ikke længere at vente til, at opvaskemaskinen er fyldt helt op. Som en ekstra bonus, så har den faktisk også ekstra komfort kurvedesignet. Det indebærer blandt andet 3D bestikbakken, kurvehåndtag, højdeindstillelig overkurv samt to højdeindstillelige glasholder i underkurven. Faktisk får du også mulighed for at sætte tallerkener op til 35 cm i omkredsen i tre rækker. Og din favoritglas kan holde for evigt med den her smarte model på grund af de højdejusterbare glasholder og den specielle glasbøjle i underkurven. Den vil sikre optimal stabilitet for langstilkede vinglas og sørge for en flot og skånsom rengøring. Med termospærer der kan du tilslutte opvaskemaskinen til varmt vand på op til 60 grader. Således kan strømforbruget reduceres med op til 40% og programvarigheden med op til 9%. Som en lækker detalje så har den som sagt også 3D bestikbakken og program, som giver dig maksimal fleksibilitet. Højde, bredde og dybde kan varieres og tilpasses til et hvert behov. Og takket være spirerækker i den midterste del, som kan klappes ind og ud, har du mere plads til de store bestikdele, f.eks. salatbestik eller køkkenkniv. Ved at bruge de indstillelige sidedele, så kan du ovenikøbet anbringe langstilket vinglas i den øverste kurv. Og vidste du, at blødt vand gør det nemmere at vaske service grundigt af, men samtidig er det super aggressivt over for glas. Derfor er opvaskemaskinen fra Miele her udstyret med Perfect Glasscare-teknologi. Den her teknologi sikrer, at dine glas bliver rengjort skånsomt, så du kan nyde dem lige så længe, som du synes, at de er perfekt til dig. Og har du nogle spørgsmål, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.